Ja, mine damer. Kan jeg støtte hun? Så er der mere musik her på lille sted. Det skal lige gøre mands på, at det er den 4. juli. Er det Wayne Party på Skovgård Hotel i jamen, det finder jeg ud af lige om lidt. Jamen. Ja, det er den hele. Jamen, det er. Vi bevæger sig om tiden. Hansgården, fra Bås. Så står man der og kigger på en pige, som
kigger på dine sanger væk. Og på stille hænder græder lidt, det hele er væk. Til morgen er hun dejlig og smiler så igen. Og blinker til mig, mens hun siger, jeg er din bedste ven. Så killer det i mand, eller også gør det om. Jeg tror ikke, at det kan passe, at kærlighed er sund. Ikke at det kan passe, at kærlighed er sådan.
Jamen, det er just... Ja, ja! Nå, nå! Ja, jeg ved. Du har taget sidde frem, længere frem. Thank you.
chat. Ikke flere penge, vi har fanget chat. Det er ikke ned med flagge, jeg har ikke ned med dem. Hvad siger min kone, når jeg kommer hjem? Jeg har længe slidt og slæbt på flytningsbordet fyldt op. Jeg har ikke sparet op, jeg er fuldt af forfølgelig. Ikke flere penge, myer fra mit job. Jeg er helt udstødt med forrykken og lov. Jeg har slidt og slæbt på dem, nu har de sagt op. Ikke flere penge, myer fra mit job. Lysmand, kan du ikke prøve at skrue lidt ned for lampen der? Den generer mine sider hver gang. Åh, det var dejligt. Så går hun i seng. Kat, hun
morgen. Men når natten er forbi, så går hun i seng. En bus eller to før min popcorn start. Ja, den gas. Den, hun spiller på elgitar den eneste morgen. Spiller til natten er forbi, så går hun i seng. Den, hun spiller på elgitar næste morgen. Spiller til natten er forbi, så hun i ja, mine damer og herrer, så er det sådan set den sidste sang, vi har i programmet. Og det er vores berømte hønsegårdssang, da vi er bandet Hønsegården fra Brovst. Hvem kommer her? Det gør Hønsegården. Spiller larmer til natten er forbi. Thank you.
Og så dig. Tak til Hønsegård fra Gønsegården her. Mine damer og herrer, giv et ord til Hønsegården. Ja, fra Brogs. Tak til jer. Og mine herrer, så skal I huske, at der er Garden Party den 4. juli på Skovgård Hotel. Lige om lidt kommer der mere musik her på tiden, mine damer og herrer.